God knows what is hiding in those weak and sunken lines. Fiery thrones of muted angels, giving love but getting nothing back. Oh, people, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. Help the people, nothing will drag you down. Oh, and if I had to bring, oh, and if I had to bring, I'd be cold as a stone. Kinesere dør 5,5 år tidligere end de burde. 4.000 kinesere dør hver eneste dag på grund af forurening. Vi tænker måske ikke altid over, hvor farligt det i sidste ende er. For hvad betyder en enkelt flaske? En enkelt flaske betyder ikke så meget, som vi tror. Men hvis alle i Kina bare lagde en enkelt flaske, ville der være 1,357 milliarder flasker liggende på jorden i Kina. Men alle de flasker og andet skrald skal jo også et sted hen. Derfor har kineserne lavet deres floder om til lossepladser. Og i 2012 var der 68.000 kvadratkilometer forurenet havområder. Det er lidt mere end størrelsen på Frankrig. Alt affaldet havde gjort det svært for fiskerne at fiske, men fiskene bliver alligevel også forurenet. Men det er langt fra alle, der forurener i Kina. Skibe, biler, atomkraftværker, fabrikker, forbrændingsanlæg, el, varme, lamper, skovafbrænding og meget andet er en del af den mængde forurening, de laver i Kina. Hvis de bliver ved sådan her, vil det se meget sødt ud, end der om et år. Sådan her ser Kina, når vi ikke behandler jorden ordentligt. Den bliver ødelagt, og det samme bliver vi. Hvis vi bare smidt den ene flaske ud, havde vi måske ikke set sådan her ud. Men bare rolig, der er stadig tid endnu. Så giv en hånd og læg det skrald, hvor det hører til. Vi har alle et ansvar for denne jord, og kun i fællesskabet kan vi gøre det til et bedre sted at bo. Så husk, jeg kommer få sekunder af din tid, der kan give dig flere år i den anden ende. I'd be cold as a stone.